hedder Rikke, og jeg er naturvejleder. Og sammen med Katrine, så vil jeg gerne vise jer, hvordan vi skal lave et sommerfuglelavebo. Så allerførst skal I bruge et eller andet, som sommerfuglelavene kan bo nede i. Det kan være en afskåret sodavandsflaske. Det kan også være et plastikterrarie eller et gammelt akvarie. For at sommerfuglelavene skal have det rigtig godt hernede i, så skal vi putte en gren ned i. Så jeg har lige taget en grensaks og klipper nogle grene til. Så det lige passer hernede i flasken. Stopper det hernede i. Sådan. Så er der grene hernede i. Det, som de sommerfuglelarver de spiser, som vi gerne vil fange, det er brændenælder. Så Katrine og jeg, vi har været ude at fange nogle brændenælder, og dem putter Katrine lige hernede i. Så de har en masse mad hernede. Katrine hun har handsker på, fordi de brændenælder, de brænder jo rigtig meget på huden, hvis man rører ved dem, så I skal lige huske at have handsker på, når I skal putte brændenælder hernede i. Sådan. Putter lige en ekstra gren i, så de har et ekstra gren her. Nu er der fuldt med mad hernede, og der er fyldt med nogle gode grene, som de kan kravle rundt på. Og nu skal vi bare sætte et låg på. Og vi har lavet et låg af noget tyld. Det kunne også bare være noget stof, eller måske noget køkkenrulle. Og det sætter vi lige på. Yes. Og sådan her. Så hun holder lige. Så sætter vi simpelthen bare et par elastikker rundt om, som lige holder låget på plads. Så nu har vi et låg, hvor der både kan komme luft ind og varme ud, og vi har lavet et rigtig fint bur, hvor man kan se sommerfuglelarverne. Nu skal vi bare på jagt efter sommerfuglelarver. Sommerfuglelarverne, som vi leder efter, de lever på brændenælder. De starter med at være nogle bitte små æg, men når vi skal finde dem, så er det altså nemmest at finde sådan nogle flotte larver her. Larverne de kravler rundt på brændenælderne og spiser brændenælderne på bladene. Men på et tidspunkt, så er det, at de gerne vil til at forpuppe sig. Og det er det, vi gerne vil se hernede i vores lille bur. Det er, at larverne de spiser sig tykke og mætte i brændenælder, og så skal de forpuppe sig. Så på et tidspunkt, så kravler sommerfuglelarven op på en gren, og det er derfor, vi har puttet grenen hernede i. Så kravler den op på grenen, sætter sig fast og laver en puppe. Og inde i puppen, der sker der en forvandling. Og det betyder jo, at lige pludselig en dag, så er der kommet sådan en smuk Lellens takvinge sommerfugl ud af puppen. Og når jeres sommerfugle kommer ud af puppen og sidder herinde i jeres bur, så skal I skynde jer at lukke dem ud igen. Fordi de skal rundt og flyve rundt ude i naturen og lægge nye æg på brændenælder, der kan blive til nye larver og nye sommerfugle. Rigtig god fornøjelse med at se sommerfuglelarverne.